jeg tage et portræt af en af jer? Det kan være, mens de går forbi, så tager jeg lige et. Prøv lige en gang at kigge op i himlen der. Og så lige herover en gang til. Tusind tak. Og tager det dig også? Ja. Prøv lige at stille dig bare helt herhen til. Prøv lige at kigge henover. Heroppe i stedet. Der er. Tusind tak.